Og så er vi klar til semifinale i det her letvægt. Vi har i det røde ringhjørne Elias Idrissis fra Herlev Boxing. Og i det blå ringhjørne Maher Khatib fra Korsør Boxing Club. Kampleder Henrik Andersen. Ringen fri. Første omgang. I det røde ringhjørne har vi Elias Idrissis. Elias er fra Herlev Boxing. Lever! Der! Højt lever!
Hele rød, eller hele kød, hele blå ringhjørne, der har vi mig her, kan til, for at forsøge at bokse kød. I've been told to get you.
første semifinal i det her i letvægt. Vinder på point. Ind i røveren, Jørgen Elias i Christens Herlev Boxing. Og han er klar til